Ja, det næste nummer her, den går ud til alle dem, som har været nage, og den anden side af græns og restaurant og fået den af at spise, og derefter få dårlig mave. Puh, ja. Vi skulle nage og den græske og have nav i mav. Vi er for nav og af hele dag. Så hey, du tjener firmal grosten bær. Vi bitte? 5? Was? 9-4. Så efter 3 kvarter fik vi Marobo. Det var den store menu, kan du fandme tro. Ja. Men da vi så blev færdig, kunne jeg mærke navn. Det var den forfærdelige lyd fra Mav. Ja, vi fik tønski hele dagen. Ja, vi fik tønski helt for sjov. Ja, vi fik tønski af min mag. Ja, vi fik tønski hele dagen. Når vi så blev værd, og vi tømte lidt sammen, fik vi fat i en taxa, han skulle komme med det samme. Der gik ikke længe, så var noget varm. Vi hoppede ind i et taxa med det samme. Ja, vi fik tønski hele dag. Ja, vi fik kønski helt for sjov. Ja, vi fik kønski af min mand. Ja, vi fik kønski af hele dag. Bartolomeo Sena, jeg kunne mærke det igen. Og den her var sat med slem. En chauffeur, han søg. Du, der blejser mit liv. Hold nu bare din kæft og kør ind til sig. Ja, vi fik tønski hele dag. Ja, vi fik tønski helt for sjov. Oh.